Hvis du vil have en Binance-bonus, er den bedste måde at bruge en aktiv Binance-henvisningskode, når du opretter din konto. Start med at klikke på linket under videoen, og det fører sådan direkte til Binance, hvor nye brugere de kan få en bonus på op til $600. Når siden åbner, skal du trykke på registre og oprette din konto med e-mail eller mobilnummer. Under oprettelsen vil du blive bedt om at indtaste en henvisningskode. Her skal du bruge denne Binance henvisningskode THRIVE. Sørg for, at koden er tilføjet korrekt, før du fortsætter. Uden koden får du ikke adgang til bonus og rabatter. Når du har gjort det, så skal du færdiggøre registreringen og gennemføre identitetsverifikation. Efter det vil Binance automatisk aktivere din bonus og tilføje den til din konto. Det er hele processen. Klik på linket nedenfor, brug Binance henvisningskode THRIVE og få din bonus i dag.